Godmorgen. Dagen er 20:09. Jeg har været vågen næsten 2 timer. Jeg har været vågen siden 7:30. Så 8:30, 9:30. Jeg har været vågen 2 timer. Jeg har også bare ligget og blundet. Så med at tænke på sådan, hvad jeg skulle gøre. Jeg får jo de der ekstra. Får de der ekstra YouTube-penge. Nej, ja, YouTube-pengene er ikke sådan ekstra, men der kommer nogle donationer. 1.500 eller sådan noget, og kanalmedlemskab. Så får jeg min normale YouTube-penge. Så der kommer næsten 3.900 kroner, hvilken er nærmest dobbelt så meget. Så jeg ser det som et indgangschance for at gemme lidt større sum penge. Så kommer der lidt over 310 kroner tilbage af varmepenge. Så tænk på, hvad jeg ligesom skulle gøre med det. Om man skulle købe en ny computer eller en brugt computer. Eller jeg skulle tage til København og i november. Men jeg synes, altså jeg har jo 0 kroner. 0 kroner i opsparing, jo. Jeg har 0 kroner i mit pung og 0 kroner i opsparing. Og når man nu er heldig, som en engangsforetagende får de der ekstra penge, synes jeg det er bedre at gemme dem. Så tænker jeg simpelthen, at vi simpelthen bare gemmer alle pengene. Så søndag den 9. her, altså jeg har jo masser, jeg har betalt regninger, jeg har masser af mad og brød og sådan noget, jeg har ris og ting og sådan noget, jeg skal have tiden bare til at gå ind til min næste YouTube-penge kommer den 25. oktober. Nej, vi er her, så jeg skal bare tage det stille og roligt, glem de der penge, der kom frem. Og få de der penge, så bare lade dem være på mit bankkonto. Jeg har den der shopkredit med Mastercard. Jeg kan godt bruge en, altså den er alligevel så meget minus nu, om jeg bruger en 100 kr. Seddel eller 2 eller 3 mere på den. Det er jo ikke en kæmpe forskel. Så, men det er altså meningen, jeg skal stoppe også helt med at bruge penge på den der shopkredit, jeg har nu. Så man har altså lige betalt et afdrag på lidt over 700, tror jeg. Så der er 700 kroner mere til rådighed, og jeg har brugt 68 kroner. Så der er i hvert fald 600 kroner mere. Så meget skal jeg så ikke bruge indtil den første der. Nej, jeg synes bare, at jeg skulle lade de der cirka 3.900 komme, lade de penge komme ind på min bankkonto, og så glemme dem. Og så kom frem til 1. november. Jeg ved jo stadig ikke endnu, hvor meget min elregning er. Jeg har sat den til 1.200 kroner. Så hvis min elregning er ca. 1.200, jamen så skulle jeg have 1.600-1.700 kroner tilbage i min førtidspension. Det betyder så, at jeg kan gemme ca. 8.000. Så have 500-600 kroner. Men der kommer faktisk også i næste uge her kommer der, i slutningen af ugen, kommer der 350 kroner fra mit forsikringsselskab. Så de penge, jeg kan også bare lade de penge være. Lade de penge være på mit bankkonto også. De der cirka lidt over 350 kroner. Og så cirka 3.900 kroner YouTube-penge, jo. Så det er jo sådan set nemt at regne ud, jo. Nej, det er nok, hvis jeg bare kunne have de der cirka 8.000 kroner, så har det også det her 1. december, jamen så er jeg også selv igennem min gældsfælde. Jamen så de 8.000 kroner er nok til, at jeg kunne tage de penge jo i januar, februar, marts, april, maj, 5 måneder, så har jeg over 1.000 kroner om måneden jo. Nej, jeg kommer 350 kroner. Tilbage af for mine forsikringer. Så skal jeg sige 3.900 kroner YouTube-penge.
Så kommer der 3.100 kroner fra min varmepengetur. Der kommer også en lille smule mere, men nu er jeg bare rullet ned. Jeg kan lige fortælle helt præcis. Jeg skal så sige, jeg har 16 plus 1.500 kroner. Jeg har tilbage min 40 plus 15. Så er der 8, cirka 8.000. Jeg runder altid sådan lidt. Så er der 8.800 cirka. Gemmer 8.000. Ja, så har jeg sådan 700-800 kroner tilbage. Så synes jeg skulle gøre det. Altså det er jo så 1. november. Men jeg har altså også fødselsdag og sådan noget. Jeg har ikke været i København i i 5 år. 5,5 år. Så men det er så også lige meget der. Nej, det er jo ikke lige meget, men så ja, det er jo fordi, jeg har været overvægtig, og jeg har haft alle de der problemer. Så jeg skulle hellere tilbage til min diætdragt, jeg tog, så tabte mig lige indtil sidste gang, hvor jeg tog 600 gram på. Så jeg skal have stoppet det der, mit vægtstigning. Få stoppet min vægtstigning stille og roligt, så jeg i hvert fald ikke tager på. Så jeg taber mig et par 100 gram. Næste gang skal jeg i hvert fald ikke tage mere på. Jeg skal ikke over 100. Hvis jeg fortsætter, som jeg gør nu, så vil jeg gøre, fordi jeg har spist chips og slik og alt muligt hele ugen her. Så er jeg nødt til at droppe det. Drop det der slik og chips, og så pas på, hvad jeg spiser resten af måneden her, indtil jeg skal bare eje mig her. Det er jo så på fredag, er der 14 dage til, så er der sådan set ikke så meget, altså rent vægtmæssigt er der ikke så lang tid, fordi det tager så langt, inden jeg begår lige mange dage, inden jeg det mad, jeg har indtaget, kommer igennem mit system, og jeg kommer tilbage. Det er til mit diætagtigt, det er så nok første på fredag. Så jeg har så 14 dage plus et dag der, hvor jeg lige sådan kan komme ned og få tømt min mave for mad og sådan noget. Så kan jeg bare ligge og se Star Trek, så lad de penge være der. Så se, hvad der kommer af YouTube-penge til november. Så hvis der også kommer 15, 16, 1700 kroner der, jamen så kunne jeg måske gemme en 1000 kroner seddel mere. Altså hvis jeg kunne gemme 8000, jeg havde 8000 til november. Og så lægge 1000 kroner oveni af min YouTube-penge. November der, så har jeg faktisk ja, så har jeg faktisk, og jeg kan ikke blive ved med at gå igennem hver måned på grund af at have 5, 6, 7, 800 kroner. Men nu har jeg altså 20 kilo ris, jeg har altså en masse ris og dåsemad, så pludselig kan jeg tænke på aftensmad og sådan noget. Så hvis jeg kunne gemme 8.000 her, 8.000 der, så jeg ved ikke, om jeg skulle begynde at skrive beløb ned. Det kunne selvfølgelig også gøre, bare skrive 8.000 her. Sådan, så havde jeg 8.000 her. Så er der YouTube-penge her, så kunne jeg skrive 9. Skrive på 9.000 her. Og december har jeg ikke, så så kunne jeg skrive 10.000 her. Sådan det. Jeg skal også flytte og genhuse. Det er sådan en engangschance, jeg har nu. Ej, jeg har over 2.000 kroner. Fordi i december har jeg hverken elregning eller bredbånd. Jeg har fire måneder om året, hvor jeg ikke har elregning eller bredbånd. Så hvor jeg har de der 800-900 kroner ekstra, som skal lidt over 2.000, og det er også det mit, nej, jeg kan godt regne med, at jeg har måske over 2.000 december, fordi jeg får jo så også, se, der er allerede 248 kroner har jeg, min kasse kan det falde med, og så kan jeg lægge 60 kroner til her, plus 60 altså til 1. november her. Så jeg har 310 kroner mere, så plus 55 kroner. Altså min kassekredit til december. 1. december vil min kassekredit være faldet med 365.
så min akontovarme er faldet, fordi jeg har i mange år, jeg har betalt for mange penge i akonto, så er de, min akontovarme er stadig 10%, så de regulerer ned til normalt, plus 10%, og det betyder, at jeg får 127. Jeg har 127 ekstra nu, så det skal også lægge til 490. Så betaler jeg sidste afdrag på min den der Sony Xperia mobil, så kan jeg lægge 150. Men det har jeg regnet ud mange gange, 640 kroner. Kunne jeg have, men det kan jeg så også skrive ned her. Så det sagde bare, har jeg 640 kroner ekstra om måneden. Så jeg kan godt lige skrive det i parentes her. Og skrive plus 640, sådan cirka. Så jeg synes, jeg skulle gøre det, fordi det er altså at komme frem til december. Jeg bliver ikke at lave en ny videoserie, noget, der hedder, jeg skal frem til 1. december eller andet og spare op. Vi laver bare det her, John, men der er på bedre tider. Så vi skal ikke til at lave, jeg har masser af mærkelige videoer, men det er så en indgangschance. Jeg kunne selvfølgelig også, det, altså det synes jeg var godt, at jeg står her og har betalt en regning af december. Og jeg har ca. 10.000 kroner gemt. Det er altså bedre, end jeg får min YouTube-penge her. Så jeg lige til at købe 1.000 kroner, og så betaler min regning af november. Og så tager jeg til København og bruger 1.000 og 2.000 kroner og drikker. Og så køber jeg en gammel brugt computer på blå vis 3.000 kroner for alt for mange penge. Og så står jeg midt i november og ikke har rigtig nogen penge, fordi så har jeg været fuld to gange eller så. Så jeg tror bare, vi gør det. Men der er så lang tid hertil. Fra søndag 9. til 1. december. Så jeg synes, jeg skulle gøre det. Så ja, så kan der en, der komme, jeg regner ikke med de der 2.000, der kan komme 2.000 kroner fra skattefrit fra regeringen, det er sådan noget økonomisk hjælp til dem på førtidspension. Det vedtog de på et eller andet tidspunkt, men når de kommer, det ved jeg ikke, om de kommer i år. Altså, hvis de kommer i år, så skal de jo så komme november, december og sådan noget. Så det kan der er mulighed for, at ja, så enten kunne jeg jo lægge 2.000 kroner oven i det der beløb der, 10.000 cirka, eller så kunne jeg jo så købe en brugt computer på blå vis. Nej, jeg tænkte på, at jeg kunne finde et eller andet gammel Intel Core i5 9. generation med 16 GB RAM og et GeForce 1070 grafikkort. En der nogle, som er så i hvert fald lidt hurtigere end min, så får sådan ikke til 2.000. Men en Intel Core i9, det er altså ikke særligt, at de er så gamle. Så man måske man kunne få en Intel Core i5 10. generation for 2.500 eller sådan noget lignende der. Så på det der Intel Core 10. generation, der passer i slot, det er sådan LGA 1200 slot, så passer den 11. generation. Så. Men jeg synes, jeg skulle glemme det der, fordi altså det der brugte computer nu, fordi jeg skal jo have noget, der virker. Jeg er nødt til at have en computer, der virker, når jeg skal spille og sådan noget. Ellers sidder jeg igen, så sidder jeg med sådan en i5 9. generation 1, der er en lille smule hurtigere end min. Som jeg kan en lille smule bedre mærke, som jeg alligevel ikke kan spille nogen som helst spil på. Så nej, der er ikke så mange af de der Intel Core 10. og 11. generation i5 af bilerne, fordi de bruger dem stadigvæk jo. De kan stadigvæk bruge dem til at spille på. Bare ikke de allernyeste spil. Så det er derfor, at de ikke er til salg. De prøver kun at sælge dem, når de så nærmest dog nok kan spille noget som helst jo. Så prøver de at sælge dem til så høj en pris som muligt, blå vision. Så nej, men der er kommet sådan 13. generation Intel Core. 13 med de der budgetgamer, sådan lidt skrabede gamer, de er ikke kommet ud nu. Fordi den der økonomiske version af en i5 er ikke kommet nu. i5 13. generation i
Den som er ikke er kommet, det er det kommet nu, kommer på munden. Men jeg synes, jeg skulle gøre det, fordi... Fordi jeg har risen. Nu må videoen splitter, skal også lys. Så lad os så bare lave i de to lange delser. Ej, faktisk skal låse, ikke låse, jeg skal lufte ud lidt. Lad os tage de shorts af igen, fordi der er sådan lidt i oktober. Jeg skal lige skifte igen her. Skal ikke komme rundt i bare tage shorts, det er ikke sommer mere. Så, og der er sådan lidt lommer, der er indelukket her. Jeg må lige have sokker på og lange bukser, den der fleece jakke.